Jeg skal lige høre dig, for nu har jeg lavet et interview med Steffen, som er i det billedbad, der udkommer i morgen. Der fortalte mig blandt andet, at ham og Pernille havde været hjemme hos dig, og var først kommet derfra klokken 2, fordi det havde været sådan en meget gennembrudsaften for Pernille. Ja. Og det havde I så skulle fejre, det var færdigt ved midnat. Kan du sige, uden at afsløre for mig, hvorfor var det et gennembrud for hende den aften? Det er fordi, nogle gange så bliver du fastlåst i en idé, eller du kan ikke komme dertil, hvor det bider. Hvor er det? Jeg ved godt, når jeg har hørt hende på forskellige ting i brudstykker, hvor fantastisk hun kan være, men det skal du finde. En sang, der indkapsler et sted, hvor hun stråler fuldstændig igennem, hvor du kan få åbnet op for det der, så folk forstår det, fordi alle bare måske nu har et overfladisk forhold til, nej, det er bare en tilfældig singer-songwriter. Men hun har så meget mere. Og det der, når du så lige pludselig bryder igennem fra den ene sang til den anden, altså vi har brugt hundredvis af timer sammen, men så lige pludselig klokken 2-3 stykker om natten her forleden, der gik jeg ud og så, nu havde jeg ikke engang sige det til hende, så gik jeg ud og skiftede jeg sang fuldstændig, og arrangement og idé. Og så gik jeg ind og sagde til hende bagefter, jeg lige ringede til produktionen, og vi laver helt lort om. Og det er den, vi kommer til at høre på fredag? Ja. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.